Hvad er din mest irriterende vane? Det er nok, at hvis jeg er utilfreds med noget, så sidder jeg sådan her. Jeg piller ikke mellem tænderne, men det er bare sådan, så har jeg min negle herop, og så ved folk, der kender mig godt, at jeg synes, det er irriterende. Og vil helt vildt gerne skjule det. Så den vane er jeg faktisk meget træt af. Hvad er du mest forfængelig omkring? Det er, om jeg ser okay ud, når det kommer på tv. Tror jeg. Det ved jeg ikke. Der er måske nogle enkelte ting. Den igen, så er jeg rimelig... jeg er ikke sådan typen, der bliver flov over ting, hvis jeg falder, eller hvis jeg ser dum ud i virkeligheden. Så det er sådan lidt begge dele. Beskriv dig selv som 15-årig. Der er ikke så stor forskel på mig nu og mig som 15-årig andet end aldersforskellen. Jeg er lige så generet, som jeg var som 15-årig, og lige så skør, som jeg er som 15-årig. Så ja, der er lidt af det hele i min verden. Hvornår overskrider andre mennesker dine grænser? De overskrider mine grænser, når de kommer for tæt ind i min sfære, uden at jeg ligesom har givet dem lov. De overskrider mine grænser, hvis de tager fat i mig og ikke vil give slip. Sådan er der jo nogle forskellige situationer i mit liv, der ligesom gør det. Hvem eller hvad er du helt besat af? Jeg er ikke besat af nogen. jeg er ikke besat af noget. Der er bare mange ting, jeg rigtig godt kan lide. Og sådan vil det altid være. Jeg er rigtig glad for mad. God mad og sovs. Hvad vil du gerne have skrevet på din gravsten? Gud, hvor sørgeligt et spørgsmål. Det har jeg sgu ikke tænkt over endnu. Men i øvrigt, hvis jeg dør, når jeg dør, så vil jeg gerne have folk, der holder en kæmpe fest. De skal ikke sidde og græde. Hvem er dit forbillede? Jeg synes, der er mange mennesker at se op til. Jeg har ikke sådan en, jeg idoliserer helt vildt. Jeg har ikke nogen sådan bestemt desværre. Hvad har været dit pinligste øjeblik? Altså, det var helt klart let og ubehageligt, da jeg brækkede armen foran alle mine fans, og min kjole røg op hertil, og jeg kun kunne ligge ned på græsset og blive ved med at vente, til der var en, der kom og samlede mig op fra jorden. Det var sådan lidt, du ved, ubehageligt, men som jeg sagde før, så er jeg typen, der bliver helt vildt flov, så det er ikke noget, jeg nogensinde kan blive flov over. Hvad er det værste job, du nogensinde har haft? Mit allerførste job nogensinde, det var som teenager. Jeg har måske været 13 eller sådan noget. Der var jeg pakkepige i Føtex. Og det var ret kedeligt. Men man skal jo tjene penge på en eller anden måde. Hvornår græd du sidst? Jeg har let ved at blive rørt over situationer, så sidst jeg græd, var da jeg så min turmanagers lille søn, Hahike, at da han holdt ham på en video, som han sendte til mig. Fordi det var første gang, jeg så sønnen i levende liv på video. Syng den værste sang, du nogensinde har skrevet. Jeg kan desværre ikke synge den, men den handlede om mit marsvin Sofus, som jeg måtte give væk. Det er den første sang, jeg nogensinde har skrevet, og jeg måtte af med ham, fordi jeg simpelthen ikke kunne tåle den mere. Jeg havde allergi. Det var rigtig sørgeligt, og jeg er sikker på, at det var en super dårlig sang. Men også meget hjerteskærende.